Naturens landskab set fra solen. Naturens landskab set fra stolen. Naturens mirakel ser du på marken. Naturens mirakel får du i parken. Naturens rigdom hilser blidt. Naturens rigdom giver appetit. Med den dejlige sprøde smag får du en god start på den nye dag. Hvad naturen giver overrasker de fleste. Det er Kellogg's Cornflakes. Du fortjener det bedste. Den vaskemaskine, du har solgt mig, er gået i stykker. Varmelændet er fuldstændig kalket til, selvom jeg altid bruger et afkalkningsmiddel. Så skal du bruge Calgon Tabs. Tabs? Kun Calgon Tabs beskytter ordentligt mod magnesiumkalk. Den fejl begår jeg ikke en gang til. Have a break. Have a Kit Kat. Mor, har du noget med hjem til os? Jo, mor. Jamen, kun en lille ting. Ja, det skal være noget spændende. Noget af det, vi kan lege med. Jamen, det er jo hele 3 ønsker på en gang. Det går da virkelig ikke. Det går virkelig ikke. Og dog med kinderoverraskelse. Overraskelsen af spænding, legetøj og chokolade på én gang. Strålende idé. Jubi! Kinderoverraskelse! Ja, kinderoverraskelse opfylder 3 ønsker på én gang. Jeg skal læse lektier hver dag, siger min lærer. Jeg skal børste tænder hver dag, siger min tandlæge. Min tandlæge behøver at fortælle mig, at jeg skal bruge Clearasil-vask hver dag. Hver dag dækkes porerne til med fedt, og der dannes flere og flere bakterier. Men Clearasil-vask rengør i dybden og hjælper med at forebygge urenheder. Så jeg føler mig okay hver dag. Clearasil-vask hver dag hjælper med at holde urenheder væk. Stimorol, the original strong taste. Fra ende til anden, det ægte marcipanbrød fra Anton Berg. Lillebror i køleskabet vælger børn ost. Prøv Chicken Tonight Cooking Sauce med Kai. Chicken Tonight sauces giver din kylling ekstra god smag. Lækker sauce, masser af smag. Ja, en mand. Han er glad. Han har lige købt 4 Viborg-dæk for 950 kroner i julecenteret. 4 Viborg-dæk, 950 kroner i julecenteret. Barbering alene kan irritere huden. Oven i købet kan visse almindelige aftershaves svige meget. Nu er der den nye Old Spice Cooling Sensation,
med meget mindre alkohol og en enestående kombination af Cooling Sensate, som køler og plejer din hud. Ny Old Spice Cooling Sensation giver dig afkølende friskhed efter barbering.